Bare lige ham der. Åh, hvor de hygger sig lige her. Og krammer i kronebilen. Der var det kræftede med alle sammen. Men det kan være, det kommer af to hold. Det kan være, det kommer af to hold. Nej, vi står jo fandme i parkeret. Det kan godt være. Okay. Hvor kommer de fra? Hvad er det gennem alle de bundrøve hen? Okay, nu. Ah, der kommer en. Ah, okay. Der kommer en lille teltet i Audi. Ja, det er... Det var bare konen, der kom først. Ja. Jeg er nok så færdig, hvor jeg ser her. Høj, ja. Kæft med biler, mand. Er det helt vildt? Jeg står helt af her. Det er da helt vildt, det her. Der er nogle brødne her, der er der mange. Og tyrkiske presser også. Der er ikke noget med vores med. For kongehus, så tænker jeg på. Jeg tror ikke. Men det er en, det er en kronebil. Volvoen der. Ja, det er en kronebil. Ja, det er lige. Ja, det er rigtigt. Nå ja. Det er mere det. Det er så ikke en kronebil. Det er ikke ham den høje der, som står. Og se dernede også. Der er helvede til med politi. Nu kører de. Det kommer tilbage igen. Ja, ja. Ej, der er det, der er så ikke. Nej, det gør jeg altså ikke.